Er der vores kister fjernet, døde, smadret, ødelagt? Det hele det er væk. Løs alle sammen, og velkommen til endnu en ny video inden for Raid Life. I dag så sidder vi her, lige i vores faction her. Og ja, der er simpelthen sket en rimelig forfærdelig ting. Og den forfærdelige ting, den har jeg måske læst på titlen, men jeg skal nok lige sådan give en forklaring på, hvordan det er sket og så videre her lige om lidt. Men allerførst, inden vi lige starter, så skal vi lige hurtigt have dagens subscriber. Og hvis du ikke ved, hvad dagens subscriber det er, så er det simpelthen bare sådan en tilfældig subscriber, som der har subscribet til mig. Som jeg så finder, og så kommer personen op på skærmen. Og dagens subscriber dag, det er Jakob Forlager. Tillykke med at blive dagens subscriber. Hvis man som sagt har lyst til at blive dagens subscriber, så skal man egentlig bare subscribe. Så hvis du ikke har gjort det, så skynd dig ned og tryk på den røde knap. I kan se, hvordan den ser ud lige her. Og ja, bare tryk på den. Og så er du simpelthen subscriber til min kanal. Husk lige at trykke på klokken, og så får du sådan en besked, hver gang jeg smider en video op. Det er også rimelig smart. Så ja, skynd dig at gøre det, hvis du ikke har gjort det. Og hvis du er ny, så velkommen til. Jeg hedder Judex, jeg hedder David, jeg hedder to ting. Judex, det er så bare det, jeg kalder mig selv på YouTube. Men ja, i hvert fald velkommen til, hvis du er ny. Jeg synes ligesom, at vi skal forklare lidt, hvad der er sket her. Fordi det, der er sket, det er nemlig ikke, at vi som sådan er blevet rated. Altså, at vores faction, den er blevet rated. Der er nemlig sket en anden ting. Eller vi er på en måde blevet rated. Men det er bare ikke rigtig rated, som i at vi er blevet rated endnu. Ja, jeg skal nok forklare det. Det der er sket, det er at vi havde jeg tror vi var oppe på 27 medlemmer af vores faction. Og der var så 3 fra vores faction, som der valgte at tage alle tingene og smutte. Så det er sådan lidt. Ja, vi havde omkring jeg ved ikke hvor mange spawners. Jeg tror vi havde 200 spider spawners, der var heroppe. Og de er alle sammen blevet taget. Vi havde nogle af 40-50 blaze spawners, de er også blevet taget. Vi havde nogle zombie pigment spawners også, som er rimelig rare. De er faktisk de mest rare på hele serveren. De var også blevet taget, så alt det er simpelthen blevet taget selv. De her forspawners og co-spawners og grisespawners, som der ikke er så gode igen, de var også blevet taget. Eller vores kister, fjernet, døde, smadret, ødelagt, det hele det væk. Undtagen, jeg ved faktisk ikke lige med vores kaktusfarm. Okay, den er her stadig. Nej, noget af den er. Der er meget af det, som der er blevet smadret. Men i hvert fald, så er det meste af det i hvert fald fuldstændig ødelagt. Og det er simpelthen fordi, at der er nogen fra vores faction, som der valgte at ligesom tage det hele. Jeg ved ikke, om der er noget kaktus hernede. Lad os lige prøve at tage et kig. Fordi så kan vi jo sælge det. Nej, vent, alle hoppersne, de er jo også taget. Det virker jo ikke, så må vi bare tage det der. Jeg tror slet ikke, der ligger noget hernede i. De har taget det hele. Hoppersne, de er jo væk. Nå, så virker den jo ikke. Men der kommer stadigvæk kaktus og sådan noget hernede. Nej, jeg ved det ikke lige. Wow! Okay. Fair nok. I hvert fald, så er det hele smadret, og ja, der er egentlig ikke så meget at gøre. Vi kan ikke rigtig redde den, og nu hvor at, dem der, som der lige ved vores faction, de, og som der tog alle vores ting, de ligesom kender vores koordinater og så videre, så ja, så er det måske ikke så smart at blive boende her, tænker vi. Så jeg ved, at vi er flyttet over til et nyt sted, og at vi er i gang med at bygge en ny base op. Jeg ved faktisk, de her, de vil altså også bare taget, er de ikke? Jo, alt det er bare blevet taget. Hvis I undrer jer lidt over, at jeg siger. Hov, der er noget her. Nå, hvis I undrer jer lidt over, hvorfor jeg siger, at der var 3 for vores faction, der havde gjort det her, og at vi er 4 medlemmer mindre end hvad vi plejer at være, så er det egentlig bare lige fordi, at vi trollede lidt med Kit og sådan noget. Og at han er ja, han blev sådan kicket fra vores faction, og så lukkede han ud, så blev han sur. Så jeg tror, han er gået i seng. Klokken er lidt mange lige nu. Men jeg tror, han er gået i seng, så han bliver nok inviteret ind igen i morgen. Men det var bare sådan en lille sjov ting, vi jokede lidt med ham med. Men bare rolig, han er ikke blevet kicket på nogen måde. Det er bare sådan, vi trollede bare lidt med ham. Og så kommer han ind igen i morgen. Så der er intet der. Det er simpelthen bare derfor. Så der er 3 fra vores faction, der lige havde forrådt os, og så taget alle tingene og smuttet selv. Ej, men altså, jeg får da bare Facebook besked i alle mine videoer. Jeg fik også ind i går. Okay, sådan der. Det må I meget undskylde. Men ja, det var i hvert fald, hvad der var sket med vores faction. Okay, jeg springer lige hurtigt ind lige midt i videoen. Det må I meget undskylde. Jeg kommer ind lige midt i. Det er sådan lidt mærkeligt. Men i hvert fald, så er det fordi at jeg glemte jo helt at vise, fordi at vi har vores underetage, altså, nu skal jeg lige holde det dernede. Der har vi jo hele vores, det er så vores gamle
faction. Men vi har jo også vores overetage, altså ovenover de der spawner og sådan noget, som vi havde her. Der har vi jo en lille overetage, og der er faktisk ikke rigtig blevet taget noget, udover at alt det bare smadret, godt nok. Der er faktisk blevet taget de der potions der, det er sådan... Det er faktisk ikke sådan ingenting, det er ret meget faktisk. Alle de her instant potions, som der var stadig forkert, som Boostmaster han sagde i en af mine videoer, eller faktisk i sidste episode, det er også blevet taget, så det er sådan lidt rip. Og der er også noget brewing noget her, der også er blevet fuldstændig smadret. Der var nogle kister her, jeg ved ikke lige hvad der var derinde, jeg ved faktisk ikke om der var noget sådan spændende, fordi jeg har aldrig nogensinde kigget i dem før. Ja, der var nu faktisk nogle hoppers. Nå, jeg ved det ikke. Men det er i hvert fald også blevet taget. Og vi kan også lige prøve at flyve helt op i toppen. Fordi at jeg viste jo faktisk ikke... Øj, vent, det her det vidste jeg heller ikke, vi havde. Nå, man laver noget nyt hver dag. Hvad er der heroppe? Jeg har faktisk slet ikke sådan noget op at kigge. Men jeg tror i hvert fald, at det hele... Det er vist nok er smadret. Det skulle jeg meget gerne mene. Sådan der, vi prøver lige at flyve helt op. Ja, okay. Den er i hvert fald ikke smadret udefra. Men den er der i hvert fald her. Og alt det sådan smadret indenfra. Så der er ikke rigtig nogen sådan... De kunne ikke rigtig komme ind på en eller anden måde. Men det er jo sådan set fordi, at de kom indenfra og så sådan smadrede sig ud. Altså tog alt, og så smadrede sig ud, ikke? Så det er sådan derfor, at det ligesom... ja, det er i hvert fald smadret det hele. Og som man kan se her, så er der også mange, der har prøvet Raiders, tror jeg. Jeg tror, der er rigtig mange, der har prøvet Raiders, fordi alt det bare sprunget sådan rundt omkring vores faction. Eller vores gamle faction. Så det er sådan... Folk, de havde været lidt efter os. Men ja, den måde, som vi så blev sådan smadret på, det var jo så ved, at der var nogen, der ligesom forrådte os, hvilket er lidt rimelig trist. Men altså, sådan kan det jo også gå nogle gange. Man skal selvfølgelig lige passe på med, hvem man inviterer ind i faction. Men altså, ja, nu er vi i hvert fald flyttet, så det er meget godt. Så har vi simpelthen fundet et nyt sted, og jeg viser ikke koordinater, men det er et nyt sted. Vi har nogle ting herinde i. Det er bare sådan lige nogle ting, vi havde fra vores endertest og sådan lidt. Så der er ikke rigtig så meget. Oh, by the way. Inden jeg lige viser det her, så vil jeg lige hurtigt vise jer en anden ting. Og det er, at den der vault, hvor jeg havde mine ting, den er også blevet rated. Og jeg ved ikke lige, hvordan det skete. Om det var de samme, eller om det var nogen, der rent faktisk rated den. Det er det nok, fordi der er blevet sådan noget sandkanoner og sådan noget. Jeg tror, der er nogen, der har rated den. Så det er ikke så godt. Der er nogen, der har taget alle de her ting her. Så min kiste, den er sådan lidt væk. Det er lidt ærgerligt. Så det der legend gear, som jeg havde gået og gemt lidt på, det er så også gone nu. Så der er ikke så meget at gøre. Vi skal lige hurtigt home nyt igen. Så kan jeg lige hurtigt vise jer, hvordan vi har bygget vores nye dims op. Ja, dims. Vores nye base. Der er allerede nogen heroppe, der bygger. Jeg ved, det er en kilo, jeg har taget på. It's flexo. Og en kilo derovre. Så hvis vi lige hurtigt prøver at grave os op der. Og vi kan også lige grave os op her. Sådan der. Så er vi simpelthen heroppe. De er gerne med at lave noget obsidian her. Det havde jeg faktisk ikke lige set endnu. Men ja, de laver sådan stort set det samme design. Jeg kunne faktisk også meget godt lide det. Jeg synes, det var ret pænt. Og så bygger de noget til nogle spawners her og så videre. Så jeg tror, de laver sådan det samme design. Måske en lille smule pænere. Jeg ved det ikke. Men det er cobblestone igen og sådan noget. Det er fint nok. Er der noget herinde? Der er noget overlord. Noget TNT. Zombiehoved. Vi kan lige stjæle hans zombiehoved. Sådan der. Så kan vi sælge det. sådan der. Bum. Men i hvert fald, det er vores nye faction sted. Og ja, der var jeg selvfølgelig ikke vist kort til, fordi så bliver vi jo også bare rated. Men i hvert fald, så det er i hvert fald årsagen til, at vi ligesom blev nødt til at skifte base og skifte sted. Det er simpelthen fordi, at der var nogen fra vores faction, der valgte at forråde os lidt. Og så ødelægge vores faction lidt. Og nu skriver jeg Flexo, hey Blokken, Cringe Gaming. Det er simpelthen fordi, at jeg lavede sådan en hey Blokken intro for sjov i en af mine videoer. Jeg tror, det var den der, der hedder, jeg er blevet pro til PvP. Der lavede jeg sådan en for sjov intro. Det var sådan, ja, der, så blev jeg lidt mobbet med, at det er cringe. Jeg ved det godt, undskyld. Undskyld, står han der. Hvem er det så, der er cringe, mand? Hvad fanden? Hvad ved du, mand? Hvad ved du, mand? Nå, i hvert fald, ja, det var i hvert fald årsagen til, at vi ligesom er flyttet på en eller anden måde. Og jeg vil bare lige fortælle jer det, jer som følger med, fordi det er sådan en stor ting jo. Jeg kan faktisk lige hurtigt vise, jeg ved ikke om vi har noget heroppe. Det tror jeg måske ikke vi har. Jo, jeg tror, jo der var vist et eller andet. Der er vist bare vand heroppe. Kan vi lige gå through sådan der. Det er bare lige sådan, så vi ikke skal til at smadre det. Okay, vi har nogle lag her i hvert fald. Der kan I se sådan hvad vi har. Ja, der skal nok være lidt flere lag, men ja, det kommer. Jeg skal nok smadre den nu til jer som siger, at det er abuse og sådan noget. Rolig nu. Det er ikke fordi, det tager meget længere tid. Sådan der. Bum.
I hvert fald så tror jeg, at det var alt for den her video. Jeg vil i hvert fald bare lige sige det til jer, som der følger med og sådan noget, hvad der er sket. Og siden der er nogen, der er blevet kicket, og der er sket en masse ting herinde i hvert fald. Og vi er i gang med at bygge en ny base op. Nu tænker jeg måske, jeg laver der ikke særlig meget. Det er bare dem, der står og arbejder for mig. Nej, jeg skal nok prøve lidt. Bare prøve lidt at hjælpe. Men altså, det er bare dem, der... De laver rigtig, rigtig meget, de to der. Så det er lidt svært at følge med. Men jeg prøver da lidt. Og så må vi se, hvad vi skal lave i næste episode. I hvert fald, jeg håber, I har nydt videoen, selvom den var bare sådan lidt, hvor jeg bare viser lidt rundt over, hvad der er sket og sådan noget. Så håber jeg stadigvæk, I har nydt videoen, og at vi smider videoen et lille like, hvis I godt kunne lide den. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!